Hvad er det, der foregår her? Det er godt, det her det er Eid Mubarak. Vi holder en fest, som det er fejret Eid efter Ramadan færdigt. Vi har næsten 300 flytning, hvor her er Grev. Så vi er givet til dem at fulde socialt netværk og blive sammen deres hjem, fordi de mangler deres familie i deres hjemland. Så vi laver den her engagement at fejre med andre og kontakt med andre og hilse til hinanden ligesom deres familie. Og vi må bare komme. Det må alle faktisk. Jeg blev inviteret og gælder med. Det er simpelthen så godt. Tusind tak, Huda, fordi du lige vil forklare. Se lige hendes smukke tøj. Jeg er smadret misundelig, selvom det ikke er penge. Men der foregår simpelthen rigtig mange ting lige her. Og jeg kan lige vise, der er også for børn. Du ser her. Oh, der er en lille en der. Skal bare se her. Der er en. Her der bliver man malet. Kan I se her? Oj, han bliver flot. Hold da. Men der er rigtig meget, og så er der musik, og vi fik en invitation af Huda til at komme her. Så det er rigtig dejligt. Nu skal I lige se, hvad der er. Og man kan lave... Og de laver pomfritter. Kan I se her? Vi smager lige en. Jo, den er god. Men hvis jeg er i nærheden, så kom en tur, fordi der foregår faktisk rigtig mange ting. Og jeg bliver altså nødt til at smage en til. Må jeg få noget popcorn? Ej, hvor godt. Nå, men Kjell han sidder hernede i nærheden. Men, og der er også noget herovre, det er bare til. Der skal nok være et, jeg mener, der skal være en eller anden afstemning på nogle retter. Synes jeg har læst på siden. Men der er også jordbær, der er faktisk rigtig mange ting. Så hvis jeg er i nærheden, så kan man ned i Greve Medborgerhus. Der foregår rigtig mange ting. Du ser her, der er kage. Ja, tænk at vi forvilder os herind, men det var simpelthen for at glæde Huda. Og så møde hende igen, for hun er simpelthen så sød. Og hun står for alt muligt og hjælper rigtig mange. Og hun arrangerer rigtig meget, og det er simpelthen rigtig godt. Nu vil jeg slutte, fordi jeg skal over og hygge sammen med Kjell og nogle af de andre, der er. Og få en lille snak. Kan I have det godt? Hej hej.